Dette er en historie om Klemme og Preben. Hey, hey, hvad så? Hvad? Hey, hvor er det vildt. Ah, hvordan? Fed frisyre. Jo, tak du. Så lige pludselig, så gik vi bare. Er det klementiner? Skal vi tage en? Oh. Ja, lad os tage en klementin. Lækkert, mand. Åh, lækkert. Preben! Preben! Ej, forløb!